Hej og velkommen til den første postepisode. Jeg har fået post igen, og denne gang er det en pakke fra Kina. Så jeg synes vi skal åbne og se hvad der er i. Og jeg har udstyret mig med en saks. Jeg se hvad der gemmer sig i den. Det var en tripod. Den er til min far. Jo, en tripod han skal bruge til noget messeværk. Det er også sådan en jeg har til at optage med. Se om jeg kan få den åbnet. Den her tripod-model her, den skulle gerne kunne tage et normalt kamera, hvis man kan se det her. Der er sådan en, jeg kan lige få lidt lys på her, en normal ting til op i et kamera. Og så har vi den her ting her til en iPhone eller et andet kamera eller noget som helst. Jeg bruger så min iPhone i den. Og det er simpelthen så enkelt, men simpelthen bare skruer den her op i. Så vi se, om den vil sætte sig fast. Jeg tror den sidder der. Og så er der sådan en, kan man sige sådan en åbne lukke ting her, hvor man så kan dreje den ned og sådan justere, når den nu skal stå sådan her eller andet. Og så kan den så dreje nedad, og den kan også køre foran og sådan lidt. Det er sådan man kan justere det til den, hvilken vinkel man vil have den i. Lige nu har jeg jo min til at kigge lidt nedad. Og så har vi, kan vi sige modulet, eller ikke modulet, hvorfor siger jeg det? Foden til den, hvor man simpelthen bare lige folder den ud hernede fra den her lille, kan man sige, altså den runde ting man lige folder ud. Og der kan man så tilføje noget ekstra noget her, sådan et ekstra længde, så den kan stå højere op. Det synes jeg er rigtig, hvad kan man sige, rigtig lækkert. Man kan gøre det sådan, at den lige kommer lidt højere op, og man kan bruge den lidt højere op, og så filme længere ned på den, tingene med den. Men det var den første postepisode, hvor jeg unboxede en tripod fra eBay af. Den er sendt helt fra Kina af. Mange tak fordi I så med. Hej.